Delaney, Danmarksmester 2015-2016. Hvordan har man det så som anfører? Pisse fedt. Det har været en drøm, siden jeg var knægt, at stå med anførerbindet og løfte for fedt. Men det er lidt uvirkeligt lige nu. Jeg ved ikke, hvad fanden... Det kan være, det kommer om lidt, men det glæder mig fucking meget. Jeg ved ikke så meget, men det er fedt. Jeg har kæmpet for det så længe her, og der er selvfølgelig også gået noget tid siden sidst. Hvad er det så for en forløsning, det her, og det kommer hjem i dag her på hjemmebane? Ja, fantastisk. Det rager os ikke, hvad andre synes om os, men vi har kæmpe forventninger til os selv, og dem har vi ikke ledet op til, og det har vi i år, så god følelse altså. Hvad siger dem holdet, at det er 3 runder før tid? Jamen det har hele tiden været et mål, når vi kunne se, at vi førte med en del point. Der er ingen grund til at holde spændingen ved alligevel, og jeg har aldrig vundet i parken, og det er altid federe. Hvordan skal det fejres? Jeg skal være stiv. Hvad står menuen på? Alkohol. Og en appelsinvand? Nej. Bøf og øl og ja, lidt champagne måske. Tillykke med det, mand. FCK TV bliver præsenteret af Unibet, officiel bettingpartner hos Byens Hold.